godt ting. Ja, det havde været cool, ikke? Der skal i vandet. Det er det første veteranhold, og det er 10-32. Giv en ordentlig hånd deroppe. Også. Afsted! Go, Peter! Go! Go! Så bliver det flot. Se noget? Den skal eksekveres. Når I bliver sat i gang, så svømmer I ned til højre og vender. Hvorefter I svømmer heroppe imod igen og holder bøjen ud for pontonen til venstre højre, og så runder I ned i sydpå og svømmer tilbage til pontonen, før I går ud af vandet. Pontonen er der, hvor starterne det står. I skal hen til pontonen, inden I går op ad vandet. Kom nu! Kom nu! Hold kæft, mand. Ej, det er ringe det der. Kom nu! Jeg skal ikke vente. Bare 3 mand. Derovre. Ej. Vi skal væk med sidste mand! Det behøver de derinde! Hvor har de venstre hånd? Ja, det er i orden! I 40 sekunder! Kom nu! Flot løbet! Ah, det er flot. I har givet det hele, vi skulle se.